Hej, jeg hedder Bernd, og jeg er ejerleder af Kentaur. Jamen, hos Kentaur der producerer vi jo alt inden for erhvervsbetalingen, det vil sige alt til plejesektoren, hjemmehjælp og sygeplejersker. Vi producerer kokketøj, mejeritøj, slagteritøj. Og ja, nu står vi på lager, og på det her lager der går der lige lidt over 3 millioner stykker tøj ud hver eneste år. Vi producerer alt tøj selv, det vil sige, at vi designer det, og vi syr det også på egne fabrikker. Hernæst så sælger vi tøj til de her store erhvervsvaskerier i hele Europa, som køber tøjet også, og som så vasker og vedligeholder det, leaser det ud til brugerne af tøjet. Altså, jeg er ikke i tvivl om, at det, der kendetegner Kentaurs produkter, det er innovation. Vi vil ikke bare sælge den her plæne vare. Vi vil tilføre varen noget værdi til brugeren af tøjet. Det er mennesker, der driver en virksomhed, og har jeg ikke tillid til dem, og har de ikke tillid til mig, jamen så tror jeg ikke på, at vi har en virksomhed overhovedet. Fra jeg tidligere skulle være selv, være næsten på lageret og skulle også sælge og skulle også være med i produktionen, så er der jo, ved at virksomheden simpelthen er vækstet så meget, så har der også været på et tidspunkt sagt, at det her det holder man ikke til rent menneskeligt mere. Så for 3 år siden lagde jeg simpelthen en helt ny ledelsesstrategi ind, hvor jeg har ansat nogle folk, som refererer direkte til mig, det vil sige, at jeg er taget ud af daglig drift, og min fornemmeste opgave over for dem, det er at holde dem i gang og holde dem på sporet med henhold til vores strategi. Så skal jeg sikre fremtiden af Kentaur, altså Gud må forbyde, men jeg kunne også få en tagsten i hovedet i morgen, så er det vigtigt, at virksomheden kan drives videre, selvom jeg ikke var her.